Velkommen til Regn og Blæst. Vi har lige nu fået en breaking news omkring supertyfonen Haiyan, der lige nu hærger over Filippinerne og forårsager masseødelæggelse. Vi vil nu stille videre til Emilie, som vil forklare lidt omkring, hvordan sådan en tyfon opstår. Haiyan, det er navnet på den tyfon, der lige nu finder sted omkring Filippinerne. Tyfonen den er opstået grundet uvejr i atmosfæren omkring Costa i Stillehavet øst for Filippinerne. Det skete omkring den 2. november i år, altså 2013. Den tredje, der blev fænomenet klassificeret som et kraftigt lavtryk. Om aftenen der blev lavtrykket så til en stærk storm. Den 6. november der var det så erklæret en supertyfon med vindstyrke på over 245 km/t. Okay, her der kan man så se en linje fra, hvor stærk tyfonen den har været. Det lyseblå, så er vi nede i en stormstyrke 1, går over en stormstyrke 2, 3, 4 og det orange 5, og så begynder den at aftage lidt igen. Vi kan hermed se, at den har ramt med en stormstyrke på 5 omkring den filippinske ø Samar. Det skete den 8. november. Herefter så er tyfonen fortsat over det sydkinesiske hav, hvor den bevæger sig i sin bane mod det nordlige Vietnam og senere det sydlige dele af Kina. Tyfonen den er anslået til at have haft en vindstød på op til 380 km/t, hvor den er blevet anslået til at være en af de kraftigste storme, der har fundet sted. Det siges, eller det skal menes, at stormen den vil ramme Vietnam omkring den 10. og 11. november, men her kan man så forestille sig, at tyfonen den vil være svækket en del. Ja. Når en cyklon den opstår omkring Asien, så bliver det kaldt en tyfon. En tyfon de hærger oftest mellem den 8. og den 20. breddegrad. Det sker simpelthen ved, at der herinde i de her, der bliver dannet lavtryk af de vinde, der kommer ned fra højtryk. Så her får vi dannet et stort lavtryk, hvilket medfører storm og uvejr. Og eftersom det hober sig op, og det her det er opadgående, så begynder det at danne sig, imens det fortsætter med vinden den vej henad. Og her begynder det så at udvikle sig mere og mere, fordi at vinden den ligesom bliver ved med at tage op, imens den går hen. Og det kan faktisk formå at blive virkelig voldsomt og katastrofalt. Hvad skal jeg mere sige? Temperaturen i vandet? Nej. Altså selvfølgelig er der nogle krav for, at sådan noget opstår, fordi at temperaturen den skal være mellem 26 grader og 28 grader, for at vandet det er varmt nok til overhovedet at kunne danne sådan et uvejr. Vi vil nu stille over til vores reporter Annie, som lige nu befinder sig i Filippinerne. Okay, jeg står lige nu i stormen i Tacloban, og mig og min familie vi flygtede sammen med alle mulige andre familier ned i en kæmpe hal. Mange af tæerne på husene er fløjet væk, og der er kæmpe oversvømmelse. Vi kan ikke rigtig forlade den her hal, fordi at der er så mange ødelæggelser, og stormen er så kraftig. En del af min familie er blevet væk, og jeg er blevet nødt til at finde frem til dem.